du kan dingle lidt med hovedet. Foroverbøjninger gør, at vi lukker os om os selv. Vi får opmærksomheden ind på os selv. Og vi får et godt stræk på hele bagsiden. Og så laver vi den lige til en hybrid, så vi tager lige vores højre lår og kører op som sådan et frølår. Så får vi samtidig arbejdet lidt ind i vores hofte. Det er sådan, det går, hvis man sidder for meget og ikke får bevæget sig også. Jamen, den her ufleksible hofte og det hele bliver sådan lidt stift, jamen, det kan faktisk gøre, at man har smerter helt op i ryg og nakke, skulderområdet.